Åh, så er I lige det der, mand. Åh, det er mega godt, det er svært, mand. Der er jo ingen, der kommer til at kunne dræbe os nu, mand. Accolades got will sign no cast away. I'm twice as good, yeah, half the praise. There was sniper up and I blast away. You ain't getting through me. Så sammen og velkommen til i dag. Jeg skal vi spille noget Roblox. Woo! Og vi spiller på sådan et lucky block map, hvor man så kan tage sådan nogle lucky blocks her, og så får man så sådan et lucky block her. Og jeg er ikke særlig god til det. Vi fik simpelthen en bjørn. Fedt. Hvordan hopper jeg op? Ja, okay. Wow. Kan vi dræbe ham? Åh, det gjorde ondt det der. Okay, det tror jeg ikke vi kan. Okay, vi skal lige, hvordan kommer vi på? Vi kommer på ved at trykke. Jeg tror bare man går ind. Og hvordan? Den kan simpelthen også hoppe. Okay, men den drejer dog en, lige en del langsomt. Okay, kontrol kom væk på. Okay, prøv lige en ny blok eller her. Hvad er det? Så får vi sådan nogle små mennesker. Jamen, hvad så? Fedt, mand. Jeg tror, det er gode. Jeg har ingen idé. Skal vi prøve at gå i kamp med dem? Kæft, det er sådan nogle små nogen med sådan nogle økser, mand. Det bliver godt, det. Det bliver rigtig godt. Okay, er der nogen, der tør at kæmpe mod? Så er der sådan en arena her, man kan komme ud i, og så får man sådan nogle gode ting. Men vi skal... Åh, nej, derovre. Skal vi se, om vi kan dræbe ham med vores... Jeg troede, vi havde to dem her. Åh, der findes en anden, den går helt over. Okay, men vi har stadig en af dem. Hvordan virker det? Nå, den hoppede endda. What? Vi har en herovre. Kan I se det? Ej, han er godt nok lille. Kom så. Min lille... Hvad skal du hedde? Okay, du kan ikke gå over der. Fedt. Vi går udenom. Sådan der. Så er du klar. Vi skal ind og fight. Nå, det er fordi, at dem her, så kan de jo selvfølgelig ikke komme igennem. Nej, se. Ja, der er en herovre. Kom her. Åh, dodge. What? Rip, vi døde? Der kom en med et eller andet svær, der bare dræbte os. Ej, så døde ham der også lige. Det går vist ikke så godt. Okay, kasser, hvad får vi så i den her lockerblok? Vi fik et bat, så det var med sådan, så kunne grønne hen til dem, og så kan vi bare sådan lige give dem sådan et ordentligt desk og lidt dunk. Okay, det var ikke helt lort. Okay, så vi skal komme bagfra ham der. Jeg tror, han har opdaget os. Hvis jeg skal være ærlig. Se, han kan ikke finde om os. Og så kommer vi tæt på ham. Og så er det bare... Ej, vi dræbte ham! Nice. Prøv så god vi er. Ej, nu kommer der en bjørn der. Ej, den går nok hurtigt. Prøv se, vi har et bed her. Hvad ved du? Vi har et bed. Ej, ham der, han har fået nogle stoler nu, mand. Damn. Og så kaster han bare med sådan nogle økser. Har han bare uden lige dem, eller hvad? Okay, vi kan ikke engang samle dem. Kan vi få ham? Kom så. Giv ham nogle tæsk. Vi dræbte ham igen, mand. Det er bad, det er jo konge, mand. Prøv at se, vi rager hen til mig, så der er drunk. Jeg hørte en boo. Det er ham derovre. Okay, er I klar til? Nu går vi hen til ham. Vi har base, vores base derovre. Vi har en der orange dame. Ligger farve. Prøv at se, nu render vi hen, og så laver vi sådan et sneer take. Hvor vi snart op på en sted her, og så snart det kommer gående ud, så hopper vi bare lige ned i hovedet på ham. Prøv at se, hvor smart det der. Han skulle lige have sådan en der lukkeblok der. Okay, der kommer ikke nogen. Se nu. Se. Og så hopper vi bare ned, og så bare bam. Taget, mand! Prøv at se! Han var slet ikke klar, hvor vi kom der, mand. Damn, vi har da nogle gode strategier. Men jeg tænker, vi går hurtigt tilbage for at se, om vi kan få et eller andet bedre. Det kunne da være lækkert, altså. Har sådan et her lille kedeligt bad, det er da ikke særlig spændende, det er det ikke. Vi har fire minutes played, det var lang tid, man har spillet lige netop. Så er der nogen, der bare har spillet, det er totalt lang tid, det er så super. Så kan vi få sådan nogle her, ved at man har spillet i en bestemt stykke tid. Men, vi får en. Nyt svær, fedt, mand. Så er vi godt nok klar til kamp, vi har sådan en, og vi har et svær på Daniel, og der er sådan noget totalt... hvad gjorde jeg det? Jeg synes lige, jeg slog på sådan en mega sej måde, det gør sig ikke. Nå, er der nogen ved gul? Der er en inde ved gul. Okay, er I klar? Vi laver det samme trick her. Stil os her. Han ser os ikke. Og så hopper vi bare ned. Ej, to. Jeg tror, du har to slag for, at vi dropte ham. Damn, et godt svær, vi har. Prøv at se, vi gemmer det, og så går vi bare sådan et sted her. Så ligner det, vi er totalt dårlige. Ej, se, de har sådan nogle sjove pistoler. Men så er det godt, vi har et svær. Hur! Han er død!
Vi undviger, vi undviger. Ja, ud med ham. Prøv at se. De har ingen chance mod mig. Oh, er I klar? Vi gør tricket. Vi laver tricket. Sådan der. Han kan ikke se os. Jeg tror, han opdagede os. Det er godt. Nej. Så rører man helt ind i midten, hvis man kommer til at hoppe ind i deres, de andre steder. Okay, det er så også en måde, man kan. Så lige holde øje med, om der kommer nogen bagfra eller noget. For så skal vi lige hen, og så skal vi give en noget smæk med vores svær. Så skal vi ind og se, om vi kan få et eller andet. Hvis vi kan få den der bjørn der, så vil det jo være mega hurtigt. Vi bare kan flyve afsted med den nærmest. Eller bare komme helt hurtigt afsted. Og så lige plus, at vi har det her svær her. Oh, en ku. Globuskugle. Hvad gør det? Åh, bedst, mand. Hvor er den henne? Jeg tror... Okay, den virker så ikke mere. Rip, det var så den. der er en derovre. Så han har noget vinger, han har det hele. Så er der splat på skærmen. Kom så, tæt på. Kom. Oj. Vi går nok. Jeg tror, jeg har fået en rimelig god strategi til at undvige en skud på. Hvis han ikke gik tilbage. Jeg kan bare sådan hoppe hele tiden sådan her. Han kan da ikke uendelig skud, mand. Ej, vi blev lige spillet til igen. Hvor meget liv har jeg? Det kan ikke. Jo, det kan man se helt op i hjørnet. Okay. Ej, der blev vi lige splittet til igen. Og igen. Okay, den skader ikke særlig meget, men til gengæld så er den helt vildt irriterende. Vi har brugt den der... Okay, vi kan ikke se. Vi slår bare. Og satser på, at der sker den. Vi satser på, om der han hjælper os. Kom så, gå på hinanden. Det går nok lidt kedeligt, og så står de bare sådan... Prøv at skyde hinanden. Ej. Der tog du lige, du kunne slippe væk. Men det kan du ikke. Du kan ikke ramme mig. Kom nu. Ja, vi fik ham. Prøv at se, hvor lidt liv. Prøv at se op i hjørnet. Prøv at se, hvor lidt liv vi har, mand. Og så vender vi over ham. Øj, mand. Det satte mig godt. Så har vi lige sådan en hoppebold her rundt om os, mand. Det er da lidt. Ej, mand. Det var da rimelig godt kæmpe ved det der. Han havde en anden slags skyde, imens vi bare endet havde. Og så får vi ham endda, fordi at det vores skills til sådan noget her. Det er da mega vildt. Ej, prøv at se de der kugler, mand. Hysp. Sådan nogle mitorakugler. Damn, dem skal vi passe på sikkert. De er sikkert mega farlige og sådan noget. Okay, kom så. Hvad får vi her? Hvad fik vi? En bu? Er det så bedst at være sådan en her? Ej, det er sådan... Ej, den ser god ud, den her bu. Ej, på så mange skader. Kom så. Ej, hans svær, det er one-shotet os. Nej, han blev ellers lige så... han havde næsten intet liv, fordi vi brugte vores gode gun der. Okay, han står lige derude foran, så hvis vi kan... Okay, vi skal vente lidt, før vi kan få den. Men så snart vi har den, kan få den, så er det bare easy, man. Så hvis vi får en bue eller... Den her bue igen, der var helt vildt. Vi one-shotte næsten ham der. Så hvis vi kan få den igen, det kunne være lækkert. Og vi har snart klaret den her med at spille 10 minutter, og det betyder, at vi kan få en af de her Lucky Blocks mere ord. Så kan vi få nogle gode tags, sikkert. Skulle lige... Nå, den kommer nu. Sådan der. Okay, er I klar? Så satte jeg på, at vi får noget godt. Vi fik... Ej, det er sgu da et Minecraft svær. Woo! Fedt, mand. Så det betyder, at vi er gode. What? Prøv at se. Den der bu, han har, eller svær, hvad det er, men han laver bare lige der mitorer, eller hvad det er, helt rundt om sig. Prøv at se. Den er kæmpe cool, mand. Okay. Tør du fight mod os? Ej, vi fik ham næsten dræk. Men damn, han har noget, der er godt der. Det kunne godt være, at vi skal... så kan vi bruge den her nu. Lækkert. Okay, kør så noget godt. Et eller andet slags svær. Vi får helt vildt mange svær. Det var lækkert med nogle flere af de der skyde nogen. Og vi løber ud til ham, som om vi ikke har noget. Og så er det bare totalt snydt. Fordi så snart vi kommer tæt på ham. Så tager vi svær frem, og så er det bare bang, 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 bang. Ej, ja, vi dræbte også ham. Lækkert, mand. Han har ikke sit gode svær mere. Så det betyder faktisk, at nu kan han jo ikke rigtig gøre så meget mere. For nu har vi jo lige taget hans gode ting. Den eneste gode ting, han havde, det var det der svær der, mand.
Men så er det godt, at den her, der får vi noget godt. What, hvad er det? Ej, den er god, den her. Jeg tror ikke, de må røre. Jeg tror, det er sådan nogle pigge, som man ikke må røre, tror jeg. Ej, den er sgu da nice. Okay, jeg tror, vi skal have en mere af de her Lucky Blocks her. Sådan til, at vi har den her. Og så kan vi teste lidt med den, og så har vi, får vi et eller andet godt her, forhåbentlig. Og hvad bliver det? En bu? Ej, hvad er det? Ej, det er sådan nogle hurtige sko. Okay, så hvis jeg er hurtigt væk, så kan jeg bare lige hurtigt sætte mig. Ej, så hopper jeg også helt vildt højt. Så når de jo aldrig se, at jeg kommer. For jeg bare hopper så højt. Så er der kæmpe fight herude. Der er kæmpe fight. Der var en, der døde. Vi har næsten dræbt dem alle sammen. Vi mangler kun arm. Vi mangler kun arm. Okay, vi løber. Hurtigt skoene. Ej, vi dræbte dem alle sammen. Wow, man. De her hurtige sko, den her, det er bare de bedste, man ting, man kan få. Ej, så hopper han ud over kanten, fordi han er så bange for os. Oh, undskyld, hvis I kunne høre det der. Det var lige sådan noget bitte Snapchat, hvis I kender det. Der fik jeg lige en besked der. Det var ikke så godt. Så vi tager lige hurtigt lyden fra det. Min telefon. Hvis jeg kan finde ud af at gøre det. Sådan, og sådan på lydløs. Yes. Det er jo blevet weekend, og jeg kan lige sige, undskyld, hvis I synes, der ikke har været lige så mange videoer, som der kunne have været. Det er fordi, at det er faktisk noget, det tror jeg ikke er så godt, det der. Men det er også en grund til, og det er, at jeg skulle lige starte op på en frisk i skolen igen, fordi jeg startede her i mandags, der startede jeg på skole igen. Han har fået de der små zombier, som vi havde. Er han ikke død? Han er død. Fedt. Og se, så kommer ham der. Så hopper vi. Så kan han ikke se os. Og så kommer vi bare ned. Og så bare ned. Og så bare... Nej! Han dræbte os med vores supersko. Han dræbte os med os med de superskoene, der vi havde. Nej. Det er jo ikke godt. Vores supersko, de var mega gode jo. Og så dræber han os bare. Det forstår jeg ikke helt, hvordan man kan. Fordi at vores supersko, der det var der jo. De var da perfekte, kan man da sige. Man ser godt, at vi har to af dem nu, så det betyder bare, at vi kan lige hurtigt kaste smutte igennem. Vi starter der, og så der, og så tager. Og hvad får vi her? Der får vi svær. Kan jeg have han et eller andet power-greb eller sådan noget? Det synes jeg, der står. Ja, men vi fik den her gode bue igen. Hvor det, så skyder man sådan der. Prøv at se den, mand. Okay, så er det sådan der, hvor man har sit sigtekort på skærmen. Det der, hvor den skyder, det giver faktisk også rimelig god mening. Det var lige før jeg tror jeg ramte der. Er klar? Bum. Okay, hvis de går lige... sådan er vi ramte ham. Okay, jeg tror bare, vi skal gå her på noget afstand her og lige... Bum. Ej, prøv at se, han er næsten død, mand. Ej. Prøv at se os. Okay, det ved jeg sgu ikke, hvor godt det, jeg synes, det er. Ej, nej, han døde næsten. Han døde. Han døde. Sådan der. Det var tæt på. Okay, prøv at se, han døde næsten til vores skud. Og så bare lige holde et skud mere, hvor vi rammer. Okay, bum, nej. Okay, der. Nej, så... Nej, vi kan ikke ramme, det er godt. Okay, vi går bare til... Nej, han dræbte os! Det var ikke godt. Ej, det er helt skidt. Så er det godt, vi har vores to Lucky Blocks igen. Kan vi være lige så heldige den her gang? Okay, et ur. Nej. Hvor er vi seje? Hvad er det her? Ej, det er sådan nogle... Totalt mega seje hænder, bare sådan shokdunk. Kan vi bruge det her ud igen? Nej, tror jeg ikke. Okay, men vi har prøv at se de her hænder her. Hvis vi bare går ind, og så er det bare fang, mand, så er det ingen chance. Prøv at se, de fejler sådan rimelig tæt mod hinanden. Der er ikke rigtig nogen af dem, der har sådan nogle skyde ting. Så det er faktisk, det tror jeg... ham der, han var rimelig god med det der... Det der... Vi dræbte ham! Det må være vores vilde... Kan jeg ikke bruge den her? Lige sådan tryk på den eller sådan noget. Nå, men så må vi bare... Ej, bliver han... What? De fryser til is, når jeg rammer dem.
Ej, hvor er det smart. Åh, vi bliver noget andet. Åh, man prøv at se os. Damn. Er I klar? Ham og han bliver totalt bange, for nu kommer vi bare ind. Og så er det bom, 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 bom. Så er det vist lige for at tease, er det ikke? Nej, du flygter. Ud med dig, mand. Lille noob. Kan ikke finde ud af at spille det, eller hvad? Hopper lige ind her. Bum, så bliver vi nemlig automatisk teleporter til midten. Og det betyder... Oh, lige holde øje med, om der er nogen, der har noget godt. Ej, hvad er det der? Der er en, der har sådan en flyvende ting i luften. What? Det tager jeg god ud. Det, vi skal prøve at have sådan et tidspunkt, hvis vi kan få den. Men vi skal jo lige have vores to ducky blocks herinde. Det kunne være lækkert, så vi tror, så tror jeg, vi bliver rimelig gode. Okay, sådan der. Hvad får vi? En økse. Hvad er det? Stop! Og en, sådan en politistav. Jeg tror stadig ikke, den her. Okay, hvis vi ikke kommer tæt nok på dem, så tror jeg, at dem her, de kan bruge sådan en lidt længere afstand. Men ellers skal vi bruge dem her. Okay, hvad bliver vi? Nej, I prøver at se os, mand. Vi har ildstrålbriller, vi har det hele, mand. Der er ingen, der kan gøre noget mod os nu. Kosser, vi skal i fight. Vi skal i fight. Fordi I kan intet gøre. Intet gøre, siger jeg. Og lige så klipper vi græsset her. Bump. Nemt. Vi skal lige op igen. Jeg er ikke særlig god til at styre det her. Okay, se. De gemmer sig alle sammen der. Ej, der var en bag os. Nej. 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 Det troede jeg ikke. Jeg kunne høre godt det der lyde der, men jeg troede sgu ikke, det var en, der var lige bag os. Okay, vi skal lige hurtigt prøve en sidste gang, hvor vi går i kamp. Vi skal lige hurtigt have de, begge de her to her, og sådan til vi bliver rigtig klar på bare at gå afsted, og så bare kæmpe. Så vi skal have den her. Så er der sådan nogle skib, når vi gør det. Kan vi trykke på dem? Nej, så kommer der sådan noget, så skal man sådan nogle Robux coins. Og det har jeg, tror jeg ikke. Ej, vi fik den her igen. Og den her. Nej, det er jo super. Bum, mand. Her dør I lige nede den anden. Det er lige, hvad I gør. Bum. Det er lige før, jeg kan skyde på den afstand. Åh, så er det der, mand. Vi flækkede ham fuldstændig. Okay, vi skyder helt over. Bum. Er I klar? Bum. Okay, vi skal ikke tæt på ham der. Okay, vi lader, og så skyder vi. Åh, vi dræbte ham. Så er I det der. Vi dræbte ham helt derhenne. Nej. Hvad er det? Okay, er I klar? Vi skal bare have et mesterskud. Prøv at se, hvis jeg står helt stille. Nej, det er sådan nogen, der følger efter mig, tror jeg. Det var ikke så godt. Okay. Nej, vi døde ikke. Lol. Det tror jeg, vi gør. Åh, undvig. Yes. Og skyd. Nej. Okay, vi skal bare ramme med den her hammer. Med den her... Ej. Vi skal lige holde på her. Nej, rip, vi er døde. Okay, vi kan godt holde på en sidste gang, for jeg synes, at det gik... Ej, vi skulle have brugt den der. Vi glemte hele brugen anden. Et battet, og så et eller andet dårligt svær, tror jeg. Ej, hvad satan skete der? Er vi lige igen med det samme svær? Fedt. Okay. What? Hvad sker der? Okay. Hvad gør det? Ej, nej, vi teleporter bare afsted. Okay, så hvis vi er derhenne, så slår vi bare derhen. Okay, fedt. Åh, så er I lige der, mand. Det er jo mega godt, det er svært, mand. Der er jo ingen, der kommer til at kunne dræbe os nu, mand. Så vi skal bare trykke den lidt, lige sådan slå en eller to gange. Og så er det bare, så flyver vi bare afsted, på se. Her, ham der, han skal have et chok. Ej, han flyver. Han flyver. Så du snyger. Han flyver. Vi kan jo ikke gøre mod ham, så. Bom, så er han død. Han har ingen chance mod os. Det skal være sådan nogen, der kan skyde eller noget, før man har en chance mod os. Så det er lige før, vi kunne indhente ham, der før han kom ind i sin base. Fik vi ham? Ja, lol, vi fik ham også. Damn, det bedste svær, man kan få. Sværet. Okay, klar? Man, vi smadrer i, hvad hedder det, svær? En ting, siger, det her. Det er svært. Så hvis I kommer ind og spiller det her mode i på Roblox her, så er det er rimelig godt. Det kan I se her. Prøv. Der er nogen dernede. Prøv at se, hvor hurtigt vi kommer frem og tilbage. Okay. Så er det bare lidt hurtigt. Bum. Sådan. Så hun dø. Der var det meget nemt. der kommer en hest. Ej. Okay, hvis vi kommer... Nej, den kan ikke engang slippe fra os. Fik vi? Vi fik hesten.
Det er det, jeg siger. De har ingen chance. Åh, bum! Nej. Åh, der. Nej. Okay, vi skal bare... Okay, vi skal sikre... Totalt lige. Totalt lige mod ham. Okay, du står helt stille. Nej, han står på sten. Der kan vi ikke gøre noget. Det kunne vi så godt. Der tog lige, vi ikke kunne noget. Ha! Der var du vist lidt også lidt dårligt. Okay, så kommer der en mere. Kommer der en mere. Åh, hvad skete der der, mand? Åh, der er sådan et horn eller sådan noget. Men prøv at over ved det. Okay, vi spiller ind til vi dør. Fordi jeg tror, det er... Vi dør aldrig, mand. Det kan vi ikke med det, altså. Det er for godt. Okay, skal vi ikke lige hen i vores base, og så lige se, om vi har et eller andet godt noget, som hvis vi lige tager nogle af dem her. Bum, bum. Hvad får vi den der? Den her? Ej, er det en hale? Ej, nej, prøv at se, vi spinner rundt. Vi har mistet vores hår dog. Ej, det går da ikke dårligt svært. Prøv at se der. Det er meget bedre. Okay. Lige mod ham. Ej. Åh, mand, prøv at se, vi var lige ved at dø, tror jeg. Det var ikke så godt, det der. Okay, det er oppe i den her anden. Der er også en, der har den rørhøj. Skal vi poppe den? Vi var lige ved at dø, men så må jeg nødt til at bruge den der, mand, for det gik helt galt. Ej, vi dræbte også hende derinde, for vi bare fløj ind i hendes sted. Okay, jeg tror ikke, vi går løbet der, mand. Ej, vi gjorde det. Lol, de er godt nok dårlige, mand. De gør en lidt modstand. Okay, vi er godt nået ned i basen, og så lige hurtigt tage en mere af de der bokses der. Ej, nej, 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 nej. Dør vi. Nej, nej. Jeg vil ikke dø. Jeg troede lige med noget. Vi fik taget den anden. Smart, smart, smart. Okay. Hvad får vi? Et eller andet... What? En val? Var der lige en val ind i vores sted? Nå, men prøv at se. Okay, og hvad gør det her? Okay, det er bare totalt godt, eller hvad? Okay, jeg tror ikke, han må ramme os med den der valg der. Så tror jeg bare, den... Det bare ligger så... Ej! Ej, nej, nej, der blev vi faktisk ramt. Okay, vi har det nu. Vi er ved at dø! Vi må nødt til at dræbe ham bare med det samme nu. Han må nu til at dø. Ellers okay, han har Opti. Fik vi? Nej, vi døde. Okay, det må jeg sige. Hans svalskud er måske lidt bedre end mine undvigningsskills, så det er ikke så godt. Så nu løber vi bare... Nej. Hvad var det? Er det bare ved at slå, eller hvad? Det der skal vi altså lige prøve at bruge i kamp. Vi har vores minion, så... Gå på ham! På se det, altså! Det skulle da mere godt... Okay, vi skal altså lige holde på én gang. Bare lige én gang. At få på, så vi kan dræbe ham. Okay. Fik vi ham? Ja, vi dræbte ham! Og vi har stadig vores minions ved siden af os. Det er dem, der gjorde det sikkert. Vi kunne sikkert ikke finde noget. Men prøv at se det! Nå, men det var da en god, det er måske en god måde at slutte videoen af på. Det er, at vi har fået et helt ny god ting. Ej, prøv at se, vi kunne one-shot os med det. Det er faktisk også rimelig godt. Men det var alt for det. Den her video, smid meget gerne i like, hvis vi ser mere af sådan noget her Roblox her, hvor vi bare gør sådan her mod dem alle sammen. Måske ikke lige hoppe ud over verden, men I forstår, hvad jeg mener, håber jeg. Så kan vi lige gøre sådan her. Bare lige sådan slutte af med nogle gode unge her. Vi fik en vandpistol. Wee. Nej, du er den her, der irriterer en skærm totalt meget. Fedt. Nå, men det var alt for den her video. Smid mig gerne like, hvis vi ser mere af sådan noget her Roblox. Og så ses vi bare i næste video. Hej. Vi dropper en ben. Nej, jeg troede lige, vi dropper en ben. Men hej.